Hos DN Isolering tilbyder vi hulmurs isolering, også om sommeren. Det er en rigtig god idé at få hulmurs isoleret om sommeren, da det har stor effekt mod solens varme. Vi isolerer din hulmur nemt og hurtigt, uden behov for at rive noget af væggene ned eller have en masse plader med isolering stående foran dit hus. Det meste klares fra vores vogn, som vi har papirisolering i. Vi borer nogle huller i væggen, som vi sprøjter isoleringen igennem, så det lægger sig imellem inder- og ydervæggene. Og vi lukker selvfølgelig hullerne igen, inden vi er færdige. Kontakt os i dag for et uforpligtende tilbud på 30 91 90 00.